Så er jeg hjemme for porcelænsmaling, lille Gunnar. Se, hvad jeg har lavet. Hvad er det? Jamen, det er da dig, lille Gunnar. Skulle det være mig? Det ligner sådan en klaptorsk. Men jeg har ellers brugt hele vinteren. Så skulle du have pengene tilbage, skulle du. Tak, Gunnar. Tak. Vi spiser om 15 minutter, og vi skal have rødspættefiléer med rejer. Hej, hvor lyder det lækkert, Minna. Minna? Nej, så har du kogt grøntsagerne og makaronien, ikke, Minna? Pas dagen. Og så vender du lige de der krabater i melet. Rødspættefiléer. Så laver jeg lige sådan en sovs her i, og med masser af persille. Det er der ingen ben i. Værsgo. Rødspættefiléer med rejer og persillepastasovs. Jeg tænkte nok. Hvad tænkte du? Det er ikke så ringe endda. Åh, Gunnar.